Jeg tænker for det meste, fuck dem. Altså, de skal sgu ikke gøre livet surt for mig. TV Glad lancerer Glad Gamer. Så følg med, når vi streamer, snakker om vores liv og vores handicap. Vi gør os umage. Og vi lader rød. Så stil spørgsmål, join vores Discord og følg os på Twitch. Dagens gæster er to gamers, som oplever en masse hate og nedladende kommentarer fra deres modstandere og medspillere. Vi har inviteret Juliane og Lisette til at spille Counter-Strike sammen med os, og for at høre om deres oplevelser som kvindelige gamere. Jamen, velkommen til, Pia. Ja. Ja. Hvad har I hørt på igennem al den tid, jeg så ikke spiller, Juliane? Ja, altså, man får mange henvendelser for drenge. En del altså, bliver kontaktet på både Steam, og nu min Steam i offentlig, hvilket også betyder min Snap og Insta står i den. Så jeg får en del henvendelser for både, drenge på min alder og ældre drenge. Og så vil jeg sige, så kan de være yderst aggressivt anlagt, hvis du ikke lige sådan gør, som de gerne vil have dig til. Hvad er det for nogle henvendelser, du får på dine diverse medier? Altså, jeg tror, der er mange af os piger, der har prøvet at blive tilbudt penge for billeder. Nøgenbilleder og den slags. Føler du dig krænket, når du får den besked? Personligt nej, fordi det er folk, der sidder bag en skærm, så det er jo ikke noget, jeg tager personligt. Det er jo ikke nogen, der kan opsøge mig. Men altså, det er det trættes, man skal altså, vide sådan noget, altså hensyn til, at drenge ikke kan opføre sig pænt, uden at sætte jer alle sammen i samme bås, men ja. Hvad er det værste, I har oplevet? Vi kan tage den rettelig selv. Det værste er nok, at at blive svinet sådan rigtig, rigtig meget groft til. Folk sender mærkelige billeder og nogle ting har jeg også oplevet. Af kvinder, som ikke burde game, men hvor de ligesom skriver en titel på, ikke? Altså, nu ved jeg godt, at der er meget, der står offentligt, men jeg synes, det er en lille smule ubehageligt, når folk de begynder at finde sådan ens Facebook. Og generelt, hvor man bor. Sådan. Jeg har dog kun været ude for det en gang, at der er en, der har sendt min adresse til mig selv. Oh, da du fik den besked, sagde du så til nogen? Dine forældre, ringede du efter politiet, eller hvad gjorde det? Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg tog det, altså til at starte med, synes jeg, det var lidt grænseoverskridende, at man bare kunne finde ens adresse på den måde. Men så igen, så var det, altså det var igen det der med, det er bare en bag en skærm, og han bor højst synligt, altså nærmest på den anden side af Atlanten, da jeg ikke havde spillet med danskere for nyligt. Lige sagde du, hvad tænker du, når Juliane fortæller den her historie? Altså, jeg tænker, det er sgu lidt skrækkeligt at opleve det. Det synes jeg ikke nogen skal. Hvor var det, du oplevede dine krænkninger, eller din hate hen? Steam også. Og så Battle.net. Hvor folk også ansøgte mig, så tænkte jeg, det er fint nok. Jeg vil gerne, at der gerne have flere venner. Nej, det skulle jeg så ikke lige acceptere. Hvad kommentarer får I mest? Tilbage til køkkenet, tror jeg. Altså, den er meget populær. Tænker jeg vel, vi begge har hørt en del gange. Det den hører man lidt for ofte. Ja, det er sådan, den er faktisk ved at være lidt kedelig at høre på. Sådan. Som man siger. Hvem er dejligt sætter? Har du nogensinde fået sådan en besked? Ja. Det har jeg. Som for eksempel hvad? Altså, som sagt, så har jeg også fået med nudes, og det er, altså, og så har jeg fået mere grove beskeder imod mig. Lidt for mange af dem. Og det er for det meste bare det.
Og hvad gør de grove beskeder på, det sagde Det går meget ud på, altså som sagt, pigerollen endda, rigtig meget af det. Mm. Og at vi burde ikke game, fordi at vi hører bare ikke hjemme i den verden. Altså, og så hvis jeg dør, så bliver det endnu mere grovere. Når du får de rigtig grove beskeder, hvordan får det der til at føle til dig? Det gør lidt ondt indeni. Men jeg plejer bare at vende ryggen til og sige, ved du hvad? Det er bare nogen, der ikke har et liv. Som skal nedgøre et kvindemenneske, fordi de ikke ved, hvad de ellers skal. Hvordan håndterer du det rent praktisk? Hvad gør du? Svarer du igen, eller jeg ignorerer dem. Jeg ignorerer dem faktisk bare for det meste. Du bare sådan lavet, som om de ikke er der. Ja, at de ikke eksisterer. Fordi det er meget nemmere end at svare igen, fordi så kan man stå og diskutere måske herfra til jul. Der er en connector, han står i hjørnet. Men når du ignorerer dem, kryber det så ikke bare ind under huden på dig, eller sætter det så ikke, eller? Jo, det gør det, men du lige hjælp. Altså, jeg er på vej. Jo, det gør det. Det kryber så meget ind under huden, men jeg snakker for det meste med alle vi venner som gamer, og så det hjælper lidt at komme ud med det. Hvad er Fred? Jule ligger stadig 10 kilt over dig. Snak ikke om det, okay? Snak ikke om det. Vi får et spørgsmål til jer piger fra King. Er der nogle gange, hvor I bliver ked af det, når I får sådan nogle... når folk skriver sådan noget til jer, eller siger noget. Hate. Jeg tror aldrig, jeg er blevet ked af det. Og heller ikke jeg har. Bliver du vred, når de for eksempel siger til dig for femte gang i kampen, at du skal gå ud og lave dig noget? Ja, jeg kan godt blive vred. I stedet for ked af det. Men er det så bare vred i spillet, eller? Det er vred i spillet, og så viser jeg bare, at jeg er 10 gange bedre end personen, hvor at jeg spiller en mod en. Og flækker personen. Hvad med dig, Jylla? Hvad er din hånd til alt det her? Ja, altså jeg synes det er sørgeligt, at der er den der kappestrid mellem drenge og piger også. Det kan da være mega træls at sidde egentlig og nyde spil, og så er der en eller anden gut, der tror, han er smart i en fart, og så siger et eller andet. Hvad tænker I om fremtiden går? Går den rigtige vej omkring sådan tonen online? Eller synes I, det bliver værre og værre? Både og. Man kan helt klart mærke forskel på, hvad aldersgruppe det er, der snakker til en, når det er. Ja. Fordi yngre drenge har helt klart sværere ved at opføre sig pænt. Hvorimod de lidt ældre er lidt mere sådan, ja okay, vel, det er fint nok, der er en pige herinde og sådan. Men hvad med dig, Lisette, hvad tænker du? Jeg tænker nok, at det er jo fint nok nu efterhånden, altså, men som sagt, så ignorerer jeg jo det hele, så jeg lægger ikke rigtig mærke til det mere. Der vil jo altid findes bedre mennesker. Så det tror jeg tror ikke, du kan fikse det online, for det er i virkeligheden, og det tror jeg aldrig, der kommer, fordi bitterhed og jalousi er grimme ting, som der ikke kan kureres. Så. Ja. Men nu runder vi af, og yeah, vi siger først og fremmest tak til dig, Juliane og Lisette. Det var super fedt, at I kunne være med.